Forventningerne til den nye regering i USA kan aflæses på finansmarkederne, der har været stigende, men samtidig ret urolig siden præsidentvalget i november og den efterfølgende udrulning af vacciner. De fleste forventer, at Biden vil øge de offentlige udgifter og hæve skatterne. Det vil favorisere andre typer aktier end dem, der har klaret sig bedst i de seneste år. Cykliske aktier og især value-aktierne, altså aktier, der er handlet billigt og ser undervurderet ud, har fået comeback efter mange års ørkenvandring. Alene i år har value-aktierne gjort det 12% bedre end de vækstaktier, som ellers har ført an længe. Imens er renterne steget, og det er der især tre forklaringer på. For det første er der stor tro på, at verden nu for alvor lukker op igen, og det får den økonomiske temperatur til at stige og presser renterne op. For det andet er der en stigende frygt for, at centralbankerne undervurderer opsvingets styrke, og derfor er for langsomme til at hæve renten. Og for det tredje, så frygter investorerne, at politikerne i både USA og Europa er ved at udløse en ketchup-effekt af hjælpepakker. Det kan overophede en økonomi, der allerede er oppe i gear. Rentestigningerne har været med til at skabe en lidt nervøs stemning på markedet. Man er bekymret for, at den positive kursudvikling de seneste 12 måneder forsvinder, hvis centralbankerne med deres dybe lommer begynder at trække sig ud af markedet. Dette tror vi dog ikke er særlig sandsynligt på den korte til mellemlange bane. I BankInvest der forventer vi, at centralbankerne vil gøre meget for at lægge låg på større rentestigninger. Så efter vores vurdering kan boligejerne sove relativt trygt om natten. Med de seneste ugers kursfald og rentestigninger har nogle boligejere med fastforrentede obligationslån misset chancen for at lægge om til lavere renter i denne omgang. 1,5% obligationen er kommet tilbage i spil, efter det i en periode har været muligt at optage lån til 0,5% i fast rente i 30 år. Rentestigningen betyder, at det blev ca. 1.000 kroner dyrere om måneden at låne 1 million kroner. Det var også for et rekordlavt niveau, vi kom fra. Og når man ser på, hvordan boligmarkedet og markedet for fritidsboliger har stået på glående pæle, så er det måske også meget sundt med en lille opbremsning. Under alle omstændigheder, så bliver det udviklingen i renterne, der kommer til at diktere retningen på aktiemarkedet i den kommende tid.